Det sidste billede af armene, inden de falder af. Drenge, vi skal lige have hentet bolden.
Så skal den ned nu, drenge, ikke? Ja, stille og roligt. Der er ikke noget at haste sig af. Tranquilo, Diego, tranquilo. La espalda, Andy, la espalda. Ya no, machuca, ya no, machuca. ¿Habéis visto el golpeo? ¿Habéis visto el golpeo? Fuera, Andy, Andy, fuera, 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 fuera de verdad. Andy, go.
Stå stille. Følg med, gutter. Kom nu til ham. Corre, Andy. Andy, cierra. Andy, cierra. Cierra, Andy. Cierra. Eso es, Andy. Eso es. Abre, Inés. Abre, Inés. Eso es, Carlos. Eso es. Eso es. Ahora el piso. Es buena, Carlos. Op plads der og stå. Mathias. Så du kommer ned i bagkøen. Eso es, Andy. Eso es. Ahora aparece otra vez por atrás, ¿vale? Vamos, Luis. Følg med hjem. No salen. Métete, Carlos. Eso es, abre. Andy, corre atrás. Kom fremad, gutter. Mathias og Frank. Kom. Vale. Pausa afuera, Aime. El movimiento entero. Eso es. Métete por dentro y descarga, ¿vale? Hallo. Hallo, Bruder. Más pasito, Carlos, porque te pasa, ¿vale? ¡Vamos, Kene! ¡Va! Bien, Rubio, bien. Bien, descarga. Fuera, Kene, fuera. Nej. Hvordan går det? 0-0. Nå. Lidt mere lige kamp, ja. Ja, men de er lidt bedre i dag, så. Jo, absolut. Er de ved at være trætte nu? Ja. Og nogle stive ben, mand. Ja, det har også været der har jo været en del træningspas på få dage, jo. Ja, træneren har også stive ben. Jeg er ikke vant til at løbe sådan en intervalspurt, tackle-spurt. Det er godt nok. Ja. Trappeturen op og ned, den er efterhånden hård. Ja. Glad for, at det kun er anden etage. Det gør alle hver gang, det der. Ja. Den vi har mødt på hotellet, ham der. Hvor er han fra? Han påstår, at han er noget scouting for Derby i England. Som drengene er faldet i snak med. Og så. Nå.
Altså, han har et hold hernede også? Nej, han er på ferie. Nå. Så han er bare oppe og lige kigge lidt? Ja, det tror jeg. Salen con lateral, Ale. Salimos individual a la presión. Se mete Meri con pivote. Lige høje alle sammen, den her gang. Ja, der er lidt mere, det er lidt mere sådan jævn. Der er jo mange sportshold nede på hotellet, er der ikke det? Eller hvad? Jeg synes faktisk ikke, jeg er så galt. Nej, okay. Der er et par svømmeklubber, men ellers ikke rigtig noget. Nej, okay. Hvad med ældre mennesker? Er der mange af dem? Ja. Ja. Der er mange fulde ældre mennesker. Ja. Fulde ældre mennesker? Var lige nede og shoppe lidt i dag, og så må jeg bare kende, de har ikke nogen sko større end 45. Nej, spændende, de Ja, er lidt små, ja. Ja. Der skal man nok i, hvad hedder det, Decathlon eller sådan noget. Ja. Jeg tror, de har oppe i en 47-48, men ikke sådan noget... De har så pænt store høje sko. Ja, men det er rigtig spændende. Mange af de spanske mænd, de er jo ikke sådan særlig store. Nej. Det er ikke ligesom sådan nogle danske vikinger. Nej. Det er da din søn, der spiller i den sweeper-position. Det er det, ja. Jo. Hvem er din søn, ham med briller? Det er ham, der anfører. Nej, ham nummer 28. Ham med de gule støvler nede i forsvaret. Og er gule støvler ligesom dig, Daniel. Okay. Ja, Ham deres træner kom meget flink og begyndte bare at snakke på spansk. Ja. Altså, der gik nok 30 sekunder, hvor han bare snakkede. Flink og glad og klappede og så alt muligt. Ja. Det er en som at sige, ja, det forstår jeg ikke noget. Og hvad med hans engelsk? Det var også igen så lidt et... nu har han da lige kommet med på en første på. Det var heller ikke så godt som... Nej, han sagde slet ikke noget. Nej. Så pegede han på uret. Det var med, hvornår vi startede. Ja. Men de har været her til tiden, og det hele er... Ja, der har ikke været noget som helst. Perfekt. Vi var lidt i tvivl om det andet hold, fordi de kom faktisk lidt sent. Ja. Men han sagde så, at det var noget med skole. Jeg har ikke sådan haft sådan en rigtig Men mange af dem kan godt gå i, altså de kan egentlig gå i skole hernede indtil klokken 5. Og hvis Ja. der er nogle af dem, så kan det selvfølgelig godt være sådan lidt... Målmanden kom sådan 10 minutter før. Han var lidt nervøs. Ja. Sådan et overskyet i dag, men det er stadigvæk Det er jul, mega lummert, mand. Ja, Altså min tur ned i byen, bare ned ad bakken, der kommer jeg til at svede. ja. Så Jeg tror faktisk også, der skulle komme lidt regn her i weekenden. ja. Hvad var det? Det var 11:30 til 11:30, I træner i morgen, ikke? Ja. Om det fører regnet med lige at komme ud på hotel og lige spise frokost. Okay. Ja. Men Ja. ikke, hvornår er det så? Er det sådan ved en 2-tiden eller sådan noget i der? Ja, det bliver nok nærmere 2:30, tror jeg. 2:30 eller Ja, sådan noget. altså se, hvad sagde jeg? Var du 11:30 til 11:30, ikke? Ja. Jo. Ja, altså inden man lige får... Ja, der går nok en times tid, inden vi kommer over over. derned, og hvis man lige vil i bad først og sådan noget. Real, Aime, 8 metros. Te mete Luis, te mete un poquito, pasa el cambio. Aime y Ale, salen con laterales, aprieta y Meri coge pivote. Da un pasito tú, Carlos. Hvad siger han, Daniel? Du kan lige oversætte, så de ved, hvad taktikken er. Han snakker alt. Nå, Ya no hay, Det lyder også hurtigt. Men det er ikke så, jeg ved, om det er hurtigt. Nu har jeg boet i Texas, så det er tæt op af Mexico, og så snakker de også spansk. Ja. Men jeg synes nogle gange, altså, de snakker helt vildt hurtigt, men René,
når ikke rigtig at sige noget. Det lyder som om. Finte. Har I også problemer hernede, altså sådan nogle, hvis der kommer flygtninge eller indvandrere, hvor årstallene er helt på munden? Altså sådan noget med, jeg ved ikke om de snyder, eller om de bare reelt ikke ved, hvor gamle de er. Vi møder nogle gange nogle hold, hvor der... Nu er jeg jo så ikke lige sådan umiddelbart så meget ind i det der registrering af indvandrere hernede. Nej, men det var simpelthen ikke så meget sådan. Det var nogle gange, ude, så møder vi nogen. Altså her for et par uger siden, der mødte vi en eller anden, hvor altså, han var større end mig og havde mere hår over alt, end jeg havde. Ja, og så var han 12 år gammel, eller? Ja, præcis. Ja. Nej, det tror jeg ikke umiddelbart. Jeg ved det faktisk ikke rigtigt, om man har det. Men jeg har godt hørt om, at det er sådan i Danmark. Ja. Jeg kan godt se, hvis de ikke selv er klar over, hvor gamle de er. Altså, men... Jeg tror faktisk, det er den første afslutning af valgkampen. Sådan afslutning af alle. Så i Barcelona i går så? Ja, vi sad nede på en bar. Ja. Så, de fik det vist også lige vist, sådan, hvem der lige... Ja. Nej, det var også nogle kæmpe fejl, de laver de andre. Ja, det er det så til gengæld. Men altså, de bliver straffet også, når de laver de fejl. Hvad er enten rigtigt? 3-0 eller 4-0? 4-0. Det var fordi, de sagde ikke... Jeg var gået i seng, så de sagde ikke, hvornår det sidste mål. Hvad tid møder du i skole? 9. 9. Det skulle være rart. Hej. Her var vandgraven. Drenge, vi skal lige have hentet bolden ned i vandgraven. I kan bare tage svømmefødder på. Det er den samme dommer som sidst. Ja. Han gjorde det vel udmærket. Nej, det er ikke noget. Hvad har været bedst at træne på? Så den her? Eller den her? Ja. Altså, der er virkelig meget aktivitet den her. Der er jo noget på den hele tiden, ikke? Ja. Den er mega ujævn. Og er blevet mere og mere ujævn. Ja. Men den der gamle kunststofbane deroppe, den er virkelig hård. Den er virkelig nedslidt. Ja, det er den. Den er hård. Der skal nyt filt på, eller hvad kalder det kunstgræs? Ja, det håber jeg. Ja. Jeg er også vant til at spille på sådan noget her. Ja, man spiller mere på sådan noget her i Danmark. I spiller jo mere på kunstgræs hernede. Ja. Der kommer faktisk mange kunstbaner nu her. Ja. Også nogle opvarmede nogen, eller hvad? Ja. Ja, i hvert fald, altså de der store mængder sne kan du ikke klare, men de er frostfri, ikke? Jo. Så vi får faktisk en hjemme hos os, selvom vi er en by med 3.000. Ja. Køge Kommune har valgt at... De lavede et par stykker forrige år, og nu laver vi så et par stykker mere. Okay. Og de bliver så ryddet for sne, som man kan, ikke? Ja. Har vi oplevet et par gange sidste år. Vi har så trænet på sådan en nabobane i en naboby, der er noget større. At vi kommer derud, og så... altså, det kan ikke nå. Altså, hvad skal man prioritere? Er det vejene først, eller en kunstbane, ikke? Jo. Så... Ja, fordi hvad gør man ellers sådan, altså i de der virkelig vintermåneder derhjemme, så spiller man vel ikke? I gamle dage... Vi er i gang, drenge! I gamle dage træner vi på grusbaner, det gør man ikke mere. Op hos os har vi en overraskende god græsplæne. Ja. Så længe der ikke er fuldstændig snibelagt, så kan vi faktisk godt spille på den. Og den suger enorme mængder af vand. Ja.
største problem, det er, hvis det regner lidt for meget, så kan spanierne ikke rigtig... Nej, det kan jeg godt forstå. Så går det helt, og det er da fedt, vi skulle, når det regner, når de skulle lige bo i Danmark, ikke? Ej, så kan det godt være sådan lidt. Nu er det ikke så galt efter, at han er spiller. Nu er han jo det der federation. Ja. Men hvis han spillede på skolehold, der var det... Ej, der spillede der jo trænet man slet ikke, hvis det regnede det mindste. Altså mange af vores synes næsten det er sjovt med det der regnvejr, ikke? Fordi Jo, det er fordi, man laver de der glidende takter. Ja, det bliver lidt noget andet, ikke? Ja. Ham elveren herovre, han ikke. Det er lidt snævert derinde. Ja, jeg tænker, og det er sådan set helt lidt spansk fodbold, de vil gerne den vej, ikke? Ja. Der er ikke så meget ud over. Nej. Det forstår jeg ikke nogle gange, det der, at de ikke spiller mere på kanterne, og så kommer til baglinjen og spiller ind over. Nej. Så man får lidt mere bredde på, ikke? Og jeg tænker, det ikke, altså de fleste spanioler er ikke så høje, så det er ikke sådan, at de får gavn af at køre den op der midt i. Men jeg kan godt forstå, hvis man møder et spansk hold, møder et eller andet, som siger dansk hold, at de så godt vil spille ind over, ikke? Eller ikke spille ind over, fordi de er nok mindre alle sammen. Ja. Men hernede er de jo cirka lige små alle sammen. Ja, det er eller? Hvad siger du, Benny? Hvem der har bolden mest? Jeg tror, det er Tormelinos nu. Lige de første 10 minutter, der var vi vist også, der havde det meste. Hvad er tøjmærke det, de spiller i? Det vil jeg faktisk ikke. Det synes jeg ikke, jeg har set før. Hvad tøjmærke det, I har på? Vores, det hedder Select. Det der boldmærke, ja. Select. Sand der i! Sådan, se. Modstand.
Fra Sultan. Hvor er der Helger, ham der? Hvad skal ham Alvaro? Richardo. Álvaro, fuera de ahí, fuera. Y el bloqueo. Han er her, godt. Det var lige 2 hænder i ryggen. Hvorfor hopper du sådan, Brandt? Ham træeren, det er faktisk kun 11. Vores træer. Ja. 12 eller 13. Det er afhængigt af, når I lige har fødselsdag. Hvorfor spiller han på det hold? Altså, han bliver ikke andet hold? Nej. Vi har 2 04 med. Han er en ene. Han er bare alt for god til at spille ned hos 04'erne. Ja, okay. Så. Men han er så samtidig meget, meget sent 04, det er lidt sjovt. Han er næsten 05'er. Okay. Så. Det er ham... ham der humpede op foran. Ham der løber dernede i midten. Nej, ham der angriber nu faktisk. Nå, ham der Ja. Ja. Det var ikke ham der humpede. Og det kan også ham der, og jeg synes også han humpede før. Men han er så til gengæld meget gammel 04. Han har fødselsdag lige i starten i januar.
Det forstår han nok en hel masse af. Ja. Han, der spillede den, det var han, der gik og hældte. Ja. Nej, 1 minut, yes, sådan cirkus. Hold da fast, mand. Meget sjovt, man godt kan mærke på, at der kommer lidt flere kilo på. De der taklinger, de... Ja, man kan godt se, at de er lidt mere... Ja. Er lidt mere stå imod med. Men dem der, de kan også godt være et år ældre end dem, vi spiller imod sidst. Ja. Fordi tit så er det sådan, at dem, der er A, de er, hvis de for eksempel er i infantil, hedder det. Ja. Eller Lavin. For eksempel er han er Lavin. Og han spiller på B-hold nu, fordi han er 2006. Ah, okay. Og 2005, de spiller på A-hold. Ah, okay. Jamen, de hedder... Selvom de også, så er det bare første og anden års. Ja. Og så når han rykker op næste år, så derfor så kan det godt være, at dem der, de er et år ældre end dem, de mødte sidste gang. De ser også lidt større ud. Ja. Mange, da jeg var barn og spillede fodbold, der var det faktisk også sådan, at man kørte 2 årgange sammen. Ja.